Sebastian har lige siddet og set alle mulige videoer om det, pudsigt nok, inden det her sker. Han har lige stået og fortalt lidt om. Det er helt vildt. Jeg har ikke oplevet sådan noget vildt sådan der. Vi bliver ved og ved og ved. Kommer tættere på. Det er en uendelighed, ikke? Det er en masse skyer med en masse vand i. Den bliver pumpet op. Ej, derovre. Det er ligesom om selve lynene kommer derovre af. Hvis den, hvor vi ser lynet. Men er det ikke meget? Ja, det er fuldstændig, fordi normalt så står man, og så går der lige lidt, så kommer det igen, ikke? Hvor det er som om, at det sådan rykker sig skråt til højre og hen og af mod os. Det er også fordi, luften er meget fed. Men jeg sagde til Sebastian, man skulle jo tro, det var sådan stod de der skolefotos, de er simpelthen ved at fotografere hele skolen. Det er sådan en kæmpe blitz. Det er svært at måle langt det væk, fordi Det er i hvert fald kommet tættere på, fordi at tordenlyden er noget højere. Vi kan også mærke, at temperaturen den ligesom faldt lidt. Og det blæste også lidt op. Det lød ikke lige så højt til at starte med, vel? Nej. Der kunne man kun lige høre sådan nogle små prutter. Ja. Så blev det kæmpe høje. Jeg ønsker, at de der gadelamper var slukket. Hvor vi kan bare lige hente gunnen, så kan vi godt slukke dem. Det er godt, at vores hunde ikke er bange. Ja. Hun reagerer ikke derinde i Luna, vel? Jeg tror, det er fordi, at det er lyden, der gør dem bange, hvor jeg tror ikke, det Der er var lyset. ikke ordentligt. Ej, men Tanja, mormors Tanja er jo skrækslagen. Hun er jo fuldstændig på dårlig mave og flyver rundt og helt. Er kampen slut? Ja. Hvem vandt? Portugal. Portugal blev europamester. Gå hen, drenge. Du burde altså lige komme ud lidt af det her.